lægger ørerne, så er det lidt forskrækket tilbage, så man siger, hvad fanden er nu det? Se. Ja, det er to herrer. Ja, den lugter lidt strønt. Ja, det er meget hyggeligt, men det er godt til mig at døde. Ja, men det er, det er nogle skønne fyr. De er meget sønne skønne fyr. Ja, de er nemlig sådan lidt sjovere. Ja, det er det. Jeg synes, der er lidt, det virker som om, nu er det ikke fordi, jeg er så meget forstandig, men det virker bare som om, der er lidt mere personlighed og gang i sådan nogle geder i forhold til får. Ja, sådan har jeg det. Det minder mig om, hvis vi skal sammenligne med papegøjer, fugle med andre. Jeg har lige set at tænke på, at de har lidt de samme ører der. De har hængende ører. Ja. Hendes har så rejst sig noget, og Kamel, de står helt vandret i. Han okay. Ved, men de ser faktisk... Tag det meget stille og roligt. Hun er ved på. Ja. Hvad skal vi se? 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 Hvad skal vi